Kapitel 1. Fundet i skovbunden. Det hele startede en helt almindelig tirsdag. Solen stod dovent op over skovens toppe, og fuglene pev som de plejede. Men for Hans og Grete var intet længere almindeligt. De gik hånd i hånd af den gamle skovsti. Han sparkede til sten og grene, mens Grete plukkede blomster og stoppede dem i sit hår. Pludselig stoppede hans bræt op. Grete, se lige her, sagde han og pegede ned i skovbunden. Der, halvt begravet under blade og jord, lå noget, der glimrede i solen. Grete knælede ned og børstede forsigtigt jorden væk. Det ligner en spade, sagde hun undrende. Men ikke en hvilken som helst spade. Skaftet var lavet af mørkt egetræ, og selve bladet skinnede som det pureste guld. Små indgraveringer snodede sig som slyngplanter op af skaftet, og der var ridset en sætning ind med sirligt snirklede bogstaver. Den, der bygger med hjertet, bygger for evigheden. Hans tog spaden op i hænderne og mærkede straks en varme brede sig i kroppen. Grete, jeg ved det, sagde han med lys i øjnene. Det her, det er starten på vores drøm. Grete smilede skævt. Mener du, huset? Hans nikkede ivrigt. Ikke bare et hus. Et kæmpe, dyrt, sindssygt lækkert hus. Noget ingen andre har, med søjler, med pool, med elevator. Og måske en indendørs biograf. Grete lå. Og en vinkælder. Jeg nægter at bygge et luksuspalads uden en vinkælder. Hans kyssede hende hurtigt på kinden. Så lad os komme i gang, sagde han. Uden at tøve gik de længere ind i skoven. For de vidste, før man bygger drømmehuse, må man finde den helt rigtige grund. Og skæbnen havde allerede valgt stedet for dem. Kapitel 2. Jagten på drømmegrunden. Hans og Grete havde gået i timevis. De var kommet langt væk fra den lille skov, hvor de havde fundet guldspaden. De tog toget. De tog bussen. De gik til fods. De diskuterede. De grinede. Hans var begyndt at snakke om marmorgulve og jacuzzi på taget, mens Grete insisterede på, at der også skulle være en walk-in garderobe på mindst 30 kvadratmeter. Pludselig en eftermiddag, mens solen var ved at gå ned, kom de til Køge. De gik ud mod udkanten af byen, hvor markerne bredte sig, og hvor luften duftede af græs og muld. Og der, midt på en lille bakke, lå den. En stor, flad grund lige ved siden af den gamle borgring. Borgringen stod der som et kæmpemæssigt grønt cirkelspor i landskabet. Grete stirrede på den. Er det der? Vikingerne har haft en borg engang, spurgte hun med store øjne. Hans nikkede stolt, som om han selv havde været med dengang. Jeps, det er ægte historie, Grete. Tænk at kunne bygge vores hus lige her. Lige ved siden af fortidens krigere. Grete lagde hovedet på skrå. Tænk, hver gang vi drikker vin på terrassen, kan vi kigge ud over gamle vikingelandskaber. Han svingede guldspaden i luften som en rockstjerne med en guitar. Og så kan vi invitere folk på rundvisning. Velkommen til Hans og Gretes luksuspalads, med udsigt til borgring og en spade lavet af guld. Grete grinede højt. Vi bliver Køges mest snobbede par. De gik ud midt på grunden. Jorden var fast under fødderne. Der var udsigt til skov, til by og til historien selv. Hans tog spaden og plantede den lodret i jorden som en slags symbolsk start. Her begynder det, sagde han højtideligt, mens han vaklede lidt på benene, som om han allerede var lidt fuld af glæde, og måske drømmen om champagne. Grete lagde armen om ham. Og her skal vi bygge. Noget helt vanvittigt flot. Solen gik ned bag borgring. Himlen blev rød, orange og lilla. Og lige der, midt i aftenskæret, tog deres nye eventyr for alvor fart. Kapitel 3. Solceller eller ej. Byggeplanerne begyndte at tage form. Han sad ved spisebordet med et kæmpe stykke papir rullet ud foran sig. Han havde tegnet skitser af huset med tykke streger, alt sammen med guldtusch, naturligvis. Se her, Grete, sagde han med lys i øjnene. Store sorte vægge, sorte vinduer, sort tag. Alt sammen, sort. Et rigtigt statementhus. Folk kommer til at stoppe op på vejen bare for at glo. Grete rynkede panden. Ja, Hans, det er da flot. Men hvad med solceller på taget? Hans tabte næsten tusjen. Solceller? Nej. Glem det. De ødelægger hele looket. Grete lagde armene over kors. Men, Hans, det giver jo grøn energi. Vi kan spare penge, og vi kan sige til alle, at vi tænker på miljøet. Hans rystede på hovedet, som om hun lige havde foreslået, at de skulle bygge huset i papmaché. Grete, vi bygger et luksuspalads, ikke et teknisk gymnasium. Der kommer ikke til at sidde grimt plastik og blinke oppe på mit tag. Grete sukkede højlydt. Det er altså også mit tag, mumlede hun. De havde diskussionen igen dagen efter. Og dagen efter det. Men Hans var stadig som et muldyr på en dårlig dag. Vi skal have ovenlysvinduer, råbte han til sidst. Store, firkantede vinduer, der ligner, du ved, ovenlåger. Så der kommer masser af lys ind. Men intet, og jeg gentager, intet skal forstyrre det sorte tag. Grete kastede hænderne i vejret og opgav. Fint, så får du dit sorte kassehus uden solceller. Men jeg vil have et vinkøleskab, Hans. Og et stort et. Han smilede skævt. Deal. Sådan blev det. Byggeriet gik i gang ugen efter. Store lastbiler kom rullende ind over grunden. Beton blev hældt. Sorte mursten blev stablet. De kæmpestore ovenlysvinduer blev sat op. Folk fra nabolaget gik forbi og pegede. Nogen sagde, hold da op, hvad er det for et monsterhus? Andre sagde, wow, det ser vildt ud.
Hans gik rundt med hænderne i siden og nikkede stolt. Grethe, hun stod ved siden af og kiggede op på det tomme, skinnende sorte tag og tænkte stadig lidt på de solceller. Men hun sagde ikke mere. Ikke endnu. For der var stadig masser af tid til at ændre mening. Kapitel 4. Fra byggeplads til verdensarv. Byggeriet tog måneder. Der var støv. Der var larm. Der var håndværkere overalt. Men en morgen skete det. Hans og Grethe stod i indkørslen. Foran dem stod deres hus. Sort som natten, blankpoleret, med de største ovenlysvinduer, man kunne forestille sig. Indenfor var der marmorgulve, gulvvarme, en vinkælder på størrelse med en lille sportshal og en biograf med sæder i ægte italiensk læder. I køkkenet kunne man se Grethes kæmpe vinkøleskab blinke som en trofæsamling. I soveværelset var der plads nok til at danse vals. Og oppe fra taget, ja, der var ingen solceller. Men der var en terrasse med udsigt over hele Køge og ud til Borgringen. Folk kom kørende fra nær og fjern for at se huset. Børn pegede og spurgte deres forældre, er det et museum? Turister tog billeder. En dag kom en mand i jakkesæt gående op ad grusstien til huset. Han havde mappe under armen og et skilt i hånden, hvor der stod UNESCO. Han ringede på. Hans åbnede døren, iført badekåbe og slippers. Er det dig, der har bygget det her? Spurgte manden. Han skubbede badekåben lidt op på skuldrene og smilede selvsikkert. Det kan du tro, det er. Grethe kom til døren med et glas vin i hånden. Og jeg har valgt indretningen, sagde hun stolt. UNESCO-manden kiggede op på huset. Så tog han et billede. Så nikkede han. Godt, så er det afgjort. Det her, det er nu officielt optaget på verdensarvslisten. Hans blinkede. Hvad, mener du, rigtigt, som i? Sammen med den kinesiske mur og pyramiderne? Manden nikkede. Jeps, det her hus er en arkitektonisk sensation. Aldrig før har vi set noget så sort. Så kompromisløst. Så, ja, vanvittigt. Han grinede så højt, at naboens hund begyndte at gø. Grethe kyssede ham midt i panden og råbte, så mangler vi bare champagnen. Om aftenen blev huset oplyst med projektører fra 4 forskellige tv-stationer. Journalister myldrede rundt, folk klappede. Og han stod ude på terrassen, løftede sin guldspade over hovedet og råbte, velkommen til verdens mest eksklusive hus. Bygget med hjerte og en smule stædighed. Grethe fniste og hviskede i hans ører. Og uden solceller. Kapitel 5. Bøsse, bøvl og banklån. Alt virkede perfekt. Huset stod færdigt. Det glimtede i solen, selvom det var sort som natten. Journalisterne havde forladt stedet. UNESCO-manden var taget hjem. Men så kom regningen. Han sad ved spisebordet og stirrede på papirerne fra banken. Grethe, vi har et lille problem, sagde han og svedte ned ad ryggen. Grethe tog en tår vin og satte sig ved siden af ham. Hvor slemt kan det være? Spurgte hun, stadig i godt humør. Han skubbede papirerne over bordet. Der stod det, sort på hvidt. Lånet var gigantisk. Alt var blevet dyrere undervejs. Særlige sorte mursten fra Italien. Speciallavede ovenlysvinduer. Marmorgulve i importeret sten. Elevator med stemmestyring. Indendørs biograf med surround sound fra Japan. Og selvfølgelig guldspaden, som nu stod på en piedestal midt i entréen med egen spotbelysning. Grethe stirrede på tallene. Vi kan jo aldrig betale det her af, sagde hun og gispede. Han nikkede sløvt. Ikke med mindre vi vinder i lotto eller sælger huset, men det kan vi jo ikke nu, hvor det er på verdensarvslisten. Grethe rejste sig, kiggede sig omkring, så tog hun en hurtig beslutning. Jeg henter en bøsse, sagde hun. Hans blinkede. Undskyld, hvad? Men Grethe var allerede ude af døren. En time senere stod hun foran Netto i Køge Midtby, med en stor rød indsamlingsbøsse. På et hjemmelavet skilt stod der med store bogstaver. Hjælp OS med at betale vores VERDENSARV, støt Hans og GRETES huslån. Folk glodede. Nogen grinede. Nogen kastede mønter i bøsse, bare fordi de syntes, det var for fjollet til ikke at støtte. Grethe gik fra dør til dør. Hun bankede på i Herfølge, Ølby, Ejby, ja, hele Køge Kommune fik besøg. Hun smilede, hun forklarede, hun viste billeder af huset. Hun lokkede med rundvisninger og et gratis glas vin til de største bidragydere. Han blev hjemme og øvede sig på rundvisningen gerne. Her i entréen ser de vores prisbelønnede guldspade, og hvis de ser til venstre, har vi ovenlysvinduer i fuld højde. Efter en uge kom Grethe hjem med bøsserne raslende fulde. Vi har stadig et stykke vej, sagde hun. Men vi er i gang. Hans kyssede hende midt på trappen. Du er fantastisk, sagde han. Grethe smilede og løftede glasset. For verdensarven, og for kærligheden, og for at vi ikke ender i fodretten. De skålede, mens de så solen gå ned over Borgring. Kapitel 6. Den store housewarming x2. Hans og Grethe vidste godt, at når man bygger et hus så stort, dyrt og vanvittigt som deres, så slipper man ikke for at holde en housewarming. Men en fest var åbenbart ikke nok. Først kom de fine mennesker. Politikerne, arkitekterne, direktørerne og, ja, selveste kongen. En lang rød løber blev rullet ud fra indkørslen og hele vejen op til hoveddøren. Fotografflash glimtede fra alle sider. TV2 sendte live.
Hans havde lejet et lille strygeorkester, der spillede klassiske toner ude foran. Kongen ankom i sort limousine. Grethe stod klar i sin fineste kjole, nervøs og spændt. Da kongen trådte ud af bilen, gik han direkte over til hende. Er det Grethe? Spurgte han med sit milde kongesmil. Ja, deres majestæt, sagde hun og lavede en akavet lille nej, mens hun holdt på den store, røde silkebånd, der var spændt ud foran hoveddøren. Hans kom løbende med en saks på en sølvbakke. Men kongen kiggede på Grethe og sagde grinende, skal vi ikke gøre det sammen? Grethe rødmede, jo, selvfølgelig. Så stod de der. Grethe holdt båndet. Kongen klippede med en let rystende hånd. Kameraerne blinkede, folk klappede, champagnepropper sprang. Velkommen til Hans og Grethes verdensarvshus, råbte Hans, og alle de fine mennesker strømmede ind og beundrede ovenlysvinduerne og marmorgulvene. 2 dage senere var det folkets tur. Alle de borgere, der havde smidt penge i Grethes indsamlingsbøsser, var inviteret. Der var sat plastikborde op i haven, paptallerkener, rød pølse og fadøl. Musikken var byttet ud med en lokal DJ, der spillede Kim Larsen og Shubidua. Men der var stadig en vigtig ting, der skulle klares. Indvielsen. Og Grethe, ja, hun havde ikke tænkt sig at fortælle borgerne, at kongen havde klippet båndet for 2 dage siden. Så hun havde lånt en økse af Hans. Hvis kongen kan bruge en saks, så kan jeg vel bruge en økse, grinede hun. Folk stimlede sammen foran huset. Han spændte en ny, frisk, rød snor ud foran døren. Grethe stillede sig klar med øksen. Er I klar? Råbte hun ud over forsamlingen. J-A-A-A, lød det i kor. Grethe løftede øksen dramatisk, som en ægte vikingedronning, og med et stort hug fløj snoren over i 2 stykker. Folk hudede, klappede og strømmede ind i huset, hvor Hans allerede havde stillet fadølsanlægget klar midt i stuen. Velkommen indenfor, råbte han. Der er gratis rundvisning og halv pris på kagebordet. Hele aftenen gik med grin, dans og øl, mens ingen anede, at kongen allerede havde været der 2 dage før. Men det gjorde ikke noget. For nu var huset virkelig alles hus. Kapitel 7. Klager fra Planklagenævnet. Det var en af de der morgener, hvor alt ellers burde være perfekt. Solen glimtede på de sorte vægge, fuglene sang, og Grethe stod i køkkenet og lavede morgenkaffe med skummetmælk og et lille skvæt Baileys, præcis som hun plejede. Han sad i sofaen og scrollede på sin telefon, da han pludselig stivnede. Grethe, vi har fået brev fra Planklagenævnet, sagde han langsomt. Grethe stoppede midt i at hælde kaffe. Planklagenævnet, hvad er nu det for noget? Han slæste op med en tør hals. Klage over byggetilladelse givet af Køge Kommune. Jeres hus er opført for tæt på borgringen. 2 borgere har indsendt klager. Planklagenævnet har vurderet, at huset skal nedrives. Ordene rungede i rummet. Grethe stirrede på ham, så på væggene, på de store ovenlysvinduer, på den nye trappe med marmortrin. Nej, hviskede hun. Han rejste sig og gik frem og tilbage med mobilen i hånden. De kan da ikke bare komme nu. Vi har jo fået byggetilladelse. Jeg har papirerne liggende. Grethe sank ned på gulvet. Hun satte sig midt på det nyvaskede trægulv, med benene foldet under sig og ansigtet skjult i hænderne. Tårerne begyndte at trille. Alt det her, Hans, alt det vi har bygget sammen. Alle nætterne vi har ligget vågne og diskuteret ovenlysvinduer og vinkældere og marmorgulve, hulkede hun. Han satte sig ved siden af hende og lagde armene omkring hende. Jeg vil ikke miste det, Hans. Jeg kan ikke. Jeg har jo malet hver eneste væg med mine egne hænder, græd hun. Hans kyssede hende blidt i håret. Jeg ved det, skat. Jeg ved det. Grethe snøftede og så op på ham med rødsprængte øjne. Kan vi ikke gøre noget? Få en advokat? Tag den i retten? Demonstrere foran rådhuset? Jeg kan samle underskrifter. Vi kan kæmpe. Hans nikkede stædigt. Selvfølgelig kæmper vi. Ingen, og jeg mener ingen, river vores drømmehus ned. Ikke uden kamp. Grethe kiggede rundt i stuen, som om hun prøvede at tage afsked med hvert eneste hjørne allerede. Jeg nægter at pakke mine vinglas ned, før de bærer mig ud herfra, mumlede hun. Hans knyttede næverne. De får kamp til stregen, Grethe. Tro mig. Og der, midt mellem tårer, vrede og kaffekopper, besluttede de sig. Det her hus, det skulle ikke rives ned uden en fight. Kapitel 8. Marie fra børneasylet og Rolf fra Enhedslisten. Han sad og trummede nervøst med fingrene på køkkenbordet. Grethe sad stille i hjørnet med blanke øjne og et brugt lommetørklæde i hånden. Ja, jeg kan ikke klare tanken om at miste det her hus, Hans, snøftede hun. Hans rejste sig brat. Så må vi gøre noget. Han greb sin telefon og begyndte febrilsk at bladre gennem sine kontakter. Grethe løftede hovedet. Hvem ringer du til? Han smilede skævt. Marie. Grethe rynkede panden. Hvilken Marie? Hans blinkede. Marie fra Køge Børneasyl. Vi gik i børnehave sammen. Husker du, dengang hun smed hele sandkassens indhold i mit hår? Hun har været borgmester i årevis nu. Hvis nogen kan hjælpe os, så er det hende. Grethe gispede. Borgmesteren? Tror du virkelig? Hans nikkede stædigt. Det er nu eller aldrig. Han ringede op. Efter et par toner lød en venlig, men travl stemme. Det er Marie. Hans tog en dyb indånding. Hej Marie, det er Hans, fra børneasylet.
Der blev stille et sekund, så kom der et lille grin i den anden ende. Hans, sandkasse Hans. Selvfølgelig husker jeg dig. Hvad så? Hans forklarede hurtigt situationen. Om planklagenævnet, om klagerne, om det truende nedrivningspåbud. Marie sukkede. Det er en træls sag. Men okay, jeg kan indkalde til et ekstraordinært byrådsmøde. Så må vi tage en afstemning. Hans takkede hende, lagde på og vendte sig mod Grete. Hun gør noget, Grete. Marie gør noget. 2 dage senere summede Rådhussalen i køge af liv. Journalister, borgere, nysgerrige naboer, alle var mødt op for at overvære afgørelsen. Afstemningen begyndte. Stemmerne blev talt en for en. 12 stemmer for, at huset skulle rives ned. 12 stemmer for, at huset skulle blive stående. Så kom turen til den sidste stemme, Rolf fra Enhedslisten. Hele salen holdt vejret. Rolf, iført sin klassiske strikhue og en løs hørskjorte, rejste sig, kiggede ud over forsamlingen og sagde: Jeg stemmer for, at huset bliver stående. Grete slap et lille holk og lagde hænderne for munden. Hans pumpede næven i luften. Resultatet stod klart, 13 mod 12. Byrådssalen eksploderede i mumlen og reaktioner. Marie smilede diskret fra sin plads i midten. Da han så Grete trådte ud foran rådhuset, stadig helt overvældet, lagde hans armen om Grete og sagde med et skævt grin: Ja. Det er godt, man har gamle venner og de rigtige kontakter. Så kan man åbenbart godt få en lidt, særlig behandling i byrådet. Grete tørrede sine øjne og smilede. Og heldigvis for det. Hans nikkede stolt. Skål for børnehavevenner og for Rolf. Kapitel 9 fra drømmehus til museum. Selvom Hans og Grete havde vundet kampen i byrådet, så begyndte en ny tanke at spire i dem begge. En morgen, mens de sad ude på terrassen og kiggede ud over borgringen, sagde Grete stille: Hans, måske er det her hus faktisk for meget for os. Hans kiggede på hende med rynkede bryn. Mener du det? Grete nikkede langsomt. Altså, det er jo smukt, og dyrt, og kæmpestort. Men hele byen kigger jo på os hele tiden. Og der kommer skoleklasser forbi hver uge og peger: Jeg savner lidt fred. Han sukkede dybt. Ja, og TV2 står her hver anden weekend. De sad tavse et øjeblik. Så fik han sit glimt i øjet. Hvad nu hvis vi forvandlede huset til et museum? Grete spærrede øjnene op. Et museum? Han rejste sig op og begyndte at gestikulere dramatisk. Ja, et museum for borgringen, med rundvisninger, kaffe i vinkælderen. Og måske en lille udstilling om, hvordan man bygger et sort luksuspalads med ovenlysvinduer, lige midt i kulturarven. Grete begyndte at grine gennem tårerne. Og hvad så med os? Han smilede stort. Vi finder os et nyt lille hus, noget hyggeligt, med solceller, måske. Grete lå højt. Ja, bare for at irritere dig. Månederne gik. Huset blev overdraget til kommunen. Borgerne strømmede til. Børn, turister og historikere gik på opdagelse i stuerne, vinkælderen og op på tagterrassen. Hans og Grete flyttede ud. De fandt sig et lille, gult hus nede ved havnen, med lavt til loftet og masser af hygge. Og da næste kommunalvalg kom, ja, så skete det, som ingen havde set komme. Hans blev valgt som ny borgmester i Køge Kommune. Da han holdt sin sejrstale på Rådhuspladsen, blinkede han til Grete og sagde: Sådan går det, når man har gode venner, lidt stædighed og en guldspade i baghånden. Grete stod i mængden, klappede og græd en lille tåre af stolthed. Og Borgringens Museum, ja, det blev en kæmpe succes. Snip, snap, snude. Nu er den historie ude. Hvis du kunne lide historien, så husk at give et like, tommelfinger op og tryk på subscribe-klokke, og skriv endelig en kommentar, hvis du har lyst til flere tossede eventyr, eller bare vil sige hej. Stort smil med smileøjne. Tak fordi du så med. Vi ses i næste video.